Hej, Signe og Julie her, og ja, Signes hoved fylder en smule for skærmen, det må I virkelig undskylde. Tak. Hov. Nå. Ja. Det må jeg undskylde, vi prøver på at løse problemet. Så problemet er løst, ikke? Jo. Du gris. Signe, hun er ved at dræbe en gris her. Det er besværligt. Fordi hun ikke kan lide grise. Jeg hader dem. Og bare fordi hun gerne vil have mad. Jeg er sulten. Men Signe, hun burde hellere koncentrere sig om at finde en hule, hvor hun kunne grave noget sten. Det er jeg helt enig med jer om. Du er alt for lille. Det er vores lille søster, der er rimelig irriterende. Goddag, jeg hedder Elise. Ja, det gør hun jo. Ærgerligt. Du højre klikker for at få flere pinde. Og så gør jeg trækker du. Højre klik. Tak. Signe. Klik Lad os være. Ja, og ja. Signe, hun er en smule amatør omkring det der. Jeg tror, hun er lidt sindet eller lidt sur. Vi er ked af det, vores lille søster gør lige nu. Ja. Og hvad skal med den her ballon? Vi skal nok lade være med at lægge den her på YouTube. Ellers så burde vi. Ja, men I kan følge med i vores næste YouTube-video, hvor vi garanteret gør det bedre. Ikke? Hej!